Nu er vi så kommet til den tid, hvor vi er flyttet ind. Det er vi for ganske nylig. Vores køkkenfirma er netop sat køkken op. I øjeblikket er vi ved at få monteret vores gardiner på vores ovenlysvinduer, som skal give os det sidste for at få et ordentligt klima ovenpå. Så det betyder faktisk, at vi står med et hus, hvor det er, at vi har skiftet tag, og vi har skiftet vinduer, og der er nye gulve, og det hele er faktisk splint og nyt. Så vi er lige flyttet ind og er rigtig glade for det, og jeg synes, vi skal gå ind og kigge lidt på det. En af de ting, vi talte om, der var vigtigt for os i vores hus, det var, at rummene hang sammen, og vi havde en intimitet og et lys, der gik hele vejen igennem huset. Og det har vi gjort ved at åbne op med dobbeltdør til begge sider og lave en sammenhæng mellem vores stue og vores køkkenalrum. Og ja, det synes jeg, vi skal gå ind og kigge på. Vores køkken er leveret af Svane, og der har vi valgt en sådan meget enkel stil, som vi synes passer rigtig godt til huset. Og en af de ting, vi også gjorde, det var at vælge en farve, som havde reference til 50'erne, hvor huset er fra. Så det var vi rigtig glade for. Yes. Selve stueplanen er lavet til, at vi har en sådan sammenhængende opholdsafdeling, kan man sige, hvor at første salen ligesom er lavet til, at man kan trække sig, sidde og slappe lidt af, og børnene kan spille lidt. Så det er mere en børneafdeling, vi har lavet op ovenpå, og en opholdsafdeling nedenunder. Lad os prøve at gå op og kigge på afdelingen. Så er vi på første salen, og her der vil vi gerne etablere en børneafdeling, hvor børnene kunne have deres eget værelse. De har et værelse, der er tre værelser, og så er der sådan en repo, vi har lavet til en stue til børnene, hvor de har fjernsyn og spilkonsol, og de kan se en film på. Og det betyder, at de kan trække sig op, og de kan få lov til at larme lidt, hvor det er, at man typisk, der hvor vi boede før, blev lidt generet af det. Så nu der kan de godt sådan trække sig lidt og spille og larme og fjolle. Vi har valgt at få meget lys ind heroppe, og det gør også, at en af de ting, der har været vigtige for os, det er at få kontrolleret varme. Og der har vi så netop fået monteret nogle markise, som tager varme udefra. Og da vi også godt kan lide, vores børn sover godt, så har vi også fået noget mørklingsgardin indvendigt, som gør, at vi kan lukke af for lyset her i de lange sommeraftener. Så vi har været hele vejen rundt og har fået et rigtig godt indeklima, og det er vi rigtig glade for.